Havde jeg lyst til at lave den her video? Nej. Synes jeg, at den her situation har allerede fået nok opmærksomhed? Ja, det gør jeg. Synes jeg, at hende her tøsen her bare skal lukke røven? Ja. Ja, det gør jeg. Mangler jeg AdSense ved at tage det her emne op? Ja. Ja, det gør jeg. Hvad så allesammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag skal vi skal snakke om et lidt trending topic. Men jeg vil ikke helt sige trending, fordi der er en masse mennesker, der har udnyttet den her situation, som der lige pludselig er kommet frem. Og hvis I ikke ved, hvad jeg snakker om, så er det hele den her Hamza Yasin situation, som der er opstået. Og det starter egentlig ud med, at hende her YouTuberen Julia Kobia, hun havde omkring 13.000 subscribers, 12.000, 11.000, der har hun uploadet en video, hvor der var hun forklaret omkring nogle oplevelser, hun havde med en eller anden Glenn. Det viste sig så at være Hamza Yasin, hvilket hun ikke kunne skjule særlig godt, fordi de posts, hun lagde ind, blandt andet et censureret blogindlæg, hvor titlen var streget ud og hjemmesiden var streget ud, men der stod lige, hvis I kigger på Facebook-opslaget, så er der sådan et preview af, hvad der står inde på hjemmesiden. Det kunne man så copy-paste ind på Google, og så kunne man se hamzayasin.dk. Hun havde en video, hvor hun exposede ham for at sende nøgenbilleder til både ham, og så finder hun så senere ud af, at han også har sendt nøgenbilleder til mindreårige. Og så er der sker det, at Fie Laursen også ender med at lave en video på det her, fordi hun har også været udsat for det her, Hamza Yasin har lavet. Det er også helt fair. Det skal man selvfølgelig komme ud med. Hun har 100.000 subs. Hun har et ord at skulle indført. Hun kommer ud med det her, og så tænker Julia bare der, fordi nu har Fie Laursen set min video. Så nu er mig og Fie Laursen bare rigtig gode veninder, og så giver jeg da sgu lige klap på skulderen, Fie. Det er sgu i orden. Men ja, det er sådan set også fint nok. Så kommer de to med ud med en video, og så lige pludselig, fum, så vælter det med videoer ud på YouTube med omkring folks situationer med Hamza Yasin. Og så tænker jeg bare her til at starte med, hvorfor ikke bare starte ud med og så melde til politiet? Bare starte ud med det. Hvis der så ikke sker noget med det, hvis politiet gider gøre en skid ved det, der har været sådan nogle situationer, hvor de ikke gider gøre en skid, og det gider de for det meste faktisk ikke. De gider ikke gøre en skid ved sådan noget her. Det er så et problem, men det er hvad det er. Først melde til politiet, og så må man så tage sagen i egen hånd efter. Men altså, Julia Kobe her, ikke også? I forvejen, så laver hun sådan nogle videoer. Hun lavede sådan nogle reaction-videoer, hvor hun sad og spiste noget frugt, spiste nogle dadler og sådan noget. Og så sad og reagerede til en musikvideo. Bare det. Det er fucking talentløst. Så har hun også lavet nogle videoer, hvor hun står i sit nye bikini-undertøj, og bare står sådan og flasher det frem. Og så det er også bare lidt, jeg ved ikke helt med jer, men det er sgu lidt billige views, vil jeg sige. Fordi nu tænker hun nok bare, at jeg er feministisk, jeg er veganer. Jeg skal bare vise, hvordan en naturlig kvindekrop ser ud. Luk røven. Du står og viser dig frem seksuelt foran en masse små drenge, der sidder med deres højre hånd, og så bare sidder og river i kuglerne og dolken. Men i hvert fald, den her Hamza Yasin, hvad fanden er den hedder? Jeg ved det ikke. Hamza-situationen her, den er gået alt for vidt. Den er gået langt længere, end den skulle have gået, og det kan man nok takke Julie KB for, fordi hun har lagt fucking 5-6 videoer ud med ham her, Hamza-duden. Og der skal selvfølgelig trækkes nogle views i landet og nogle subs i landet. Det er også gået godt for hende, fordi hun har fordoblet sit subtal på cirka 2-3 uger. Så det er meget godt. Godt gået. Det er rimelig godt gået, men om det er på den gode måde, det vil jeg ikke sige. Fie Laursen, hun uploadede sådan en video for 2 dage siden, hvor hun forklarede, at Hamza her har prøvet at begå selvmord, og han lige nu ligger på et hospital, han har taget en masse piller osv. osv. Og der stillede Fie sig faktisk i forsvarsposition over for ham lidt, og det vil jeg egentlig også sige, fordi der har været lidt for meget fokus på noget helt forkert. Altså, det jeg synes, der skulle være fokus på, ikke også? Det var ham så her udnyttede folk til hans fordel. Det var, han tog ud med Fie på sådan en slags vennedate og sådan noget. Og, så det, og hun opfattede det egentlig bare, som om de hængede ud, men han tog billeder i smug, og som om han opstillede lidt venskab, de egentlig ikke havde. Det hun har fokus på, det er, at han sender, nøgenbilleder til børn på under 15 år. Og der sidder jeg sådan lidt og tænker, der er også noget med, at han har lånt nogle penge af folk, og ikke har betalt dem tilbage. Så det er kriminelt, det kan jeg godt forstå. Det er der selvfølgelig også at sende nøgenbilleder videre, men det er mere det der med, at det hun har fokus på, det er, at han har sendt et billede af sin fine dolk, eller en andens fine dolk, til et barn under 15. Og så stiller jeg dig lidt sådan op her sådan her, fordi han har ikke skrevet til deres mail, han er ikke gået ind på Movistar Planet, han har gået ind på Instagram, Snapchat, jeg tror det er Instagram, han har gået ind på de der Facebook, eller de der fansider for de forskellige mennesker, og så har han valgt at så skrive til de små børn, og så har han så sendt dem billeder af piggemænd og ikke bryster, et eller andet. Jeg ved ikke helt, hvad han har sendt. Det gider jeg ikke gå for meget detalje. Han har sendt noget vulgært. Det har han sendt, de er små børn. Og der sidder jeg lidt og tænker, okay, hvis folk de er 13 år, så burde de nok godt kunne holde til at se en dealer. Og det skal en eller anden, hjerneblødning på YouTube ikke sidde og tude over, at nogle små børn på 13 år, de får bedre. Jamen, Jax, hun sendte jo også, den sendte også billeder til børn på under 13, sådan noget som 11-12 år. Okay, luk røven. Der er faktisk en grund til, jeg tror, måske har nogen hørt om det. Facebook, der må du først være på, når du er 13. Jamen, Jax, det er jo ikke Facebook, nej. Det er det ikke, det er Instagram.
Der er faktisk en lovgivning. Jeg har faktisk ikke været inde og så tjekke det helt, men jeg har fået videre en ven, at der er en lovgivning. Det kan så være, at det ikke passer, men i hvert fald Instagram, der skal du være 13 for at oprette dig. Og jeg tror også, der er noget med amerikansk lovgivning med, at du skal være 13 for at bruge sociale medier. Og så siger jeg her, den 13-årige aldersgræns, er der en grund? Og for eksempel, nu har der været noget med, at hende her, Julia Kobia, hun har udstillet, eller nok udstillet, hun har fremvist den her lille pige, som har været udsat for Hamzas grusomheder. Så har hun vist den her lille pige, og den her pige, hun kommer frem. Nu vil jeg nok ikke lige være så ond igen, fordi det er selvfølgelig en lille pige, men altså, nu har hun så valgt at så være offer for Julia Kobias redskab, eller ondskaber. Jamen, Hamza, han skrev til mig, at jeg skal sende nøgenbilleder, hvis jeg ikke gjorde det. Så var det bare ude med mig, og så skulle jeg have dillerbedre og sådan noget. Og nu har jeg altså gået rundt med selvmordstanker lige siden, og jeg har faktisk også skåret mig selv. Jeg sidder der, og nu skal jeg da ikke være bleg for indrømme. Jeg kender da nogle personer, der også har haft selvmordstanker, fordi det er der en del mennesker, der går igennem. Jeg kender da også nogen, der har skåret sig selv og sådan noget. Men de har ikke truppet op til mig og så sagt, hey, jeg har skåret mig selv, hey, jeg har overvejet selvmord, skal vi være venner? Altså, det har de ikke gået frit frem og så fortalt mig, fordi det skulle da, det er lidt noget, man holder lidt low-key jo, for de fleste mennesker. Men en eller anden grund, så giver hende her en elvepik en fuck, og hun stiller sig frem og så fortæller det. Og der er det, jeg bliver lidt skeptisk, fordi det vil jeg ikke selv have gjort. Og især fordi, at hun slår engang persons navn. Der står Fia Laursen Lover, eller et eller andet. Det er hendes Facebook, eller det er hendes Instagram-profil. Sådan en Fia Laursen-fan. Hun slår engang, hvem det er, der sådan sidder og snakker. Altså, hvis det var, at sådan en person, der burde skulle blive stillet anonym frem. Fordi nu kunne hun skulle da ende med at stå op i klassen, og så skriner folk af, fordi hun har overvejet selvmordstanker. På grund af en eller anden sort dude har sendt dick pics til hende. Altså, det skulle da noget mærkeligt noget. Nu ved jeg så ikke, hvad der går op i hovedet på sådan nogle folk, at hvis de overvejer selvmordstanker, og hvad der egentlig trigger det. Men jeg tror ikke, det er dick pic. Og hvis det er, det kan være dick pic, så er der lige præcis en grund til, at den 13-årige aldersgrænse, den er der. Hvis du ikke kan holde til at være på internettet, eller bare social medier det hele, hvis du ikke kan holde til at være på sociale medier, når du er under 13, så skal du ikke have det. Fordi det er lige præcis grund til, at den her aldersgrænse, den er der. Det er fordi, at der er sådan nogle små piger her, der ligesom kan blive helt bims i hovedet, at der er nogle mærkelige mennesker, der sender sådan noget til en. Det er det der sikkerhedsnet, man har. Du kommer ikke igennem her. Det er ligesom ind på en klub. Du kan jo ende med at blive anmeldt for pædofili, hvis der kommer nogen på under 15 ind på klubben og sådan noget, når den der skal være beregnet for 18. Så går du sgu da bare slag, for du har lige drukket nogle gode drinks og sådan noget. Du er helt op at køre. Så derfor regner du med, at du kan tage enhver en bitch, der står derinde. Og så lige pludselig så ender det med, at du bliver dømt for pædofili. Det er ikke sådan, det er. Den aldersgrænse, den er der for en grund. Og den grund, det er, at sådan noget her, det ikke burde kunne ske. Den 11-årige pige burde ikke være på Instagram, fordi hun kan tydeligvis ikke håndtere det. Fordi hvis hun får selvmordstanker, hvis hun cutter i sig selv, på grund af en eller anden dude over nettet har sendt en dick pics, så er hun i hvert fald ikke egnet til at være på Instagram. Eller sociale medier i hele taget. Så burde, så burde der være nogle forældre, der sparker ind. Altså de forældre til den her pige her, de ved det sikkert ikke engang. De sidder bare og tænker, at hendes barn har det fint. Og imens så står hun på internet og bliver udstillet som et eller andet suicide offer. Og sidder og skærer i sig selv. Og jeg ved godt, det her det er at gå over stregen. Men det er min teori. Og det er lige før, at Julia Kobia, hun vil gå så langt for at få nogle views. Jeg tror, at hende den lille pige, hun sidder og lyver. Det kan også gøre, hvad Hamza hun gør. Han gør, men altså han sidder der i sin seng. Jeg så ikke hele videoen igen, for det overgav simpelthen ikke. 13 minutter med ørekancer, det gad jeg ikke. Der var hele den her video, hvor hun fremviste alt det der. Men på endet tidspunkt kunne jeg se et billede af hendes ar, og hun er cuttet. Det kunne man sagtens tage fra Google. Jeg har set Hamza på 80 video, der ligger i en hospitalseng, der forklarer, at han har taget nogle piller. Og det er sgu også helt forståeligt, fordi når lige pludselig hele internettet er gået imod en, og man faktisk har gjort noget ubevidst mod folk. Jeg sidder ikke og holder hånden over Hamza. Hamza, han er fucking ulækker. Han sidder og sender dillerbilleder til små børn. Men problemet er bare, at der er fokus på det forkerte her. Der er ikke fokus på, at han stjæler penge fra små børn. Der er ikke fokus på, at det er, at han udnytter mennesker, så han kan komme højere op i YouTube-ranglisten. Det er ikke det, der er fokus på. Det er det, der skal være fokus på. Men Julia Kobe her, hun sidder og lader krokodilletår ud til alle sider. Fordi at en eller anden lille, fordi nogle små af hendes fans, de fucking har fået dick pics fra ham her. Det kan ikke passe, og I kan godt høre, at jeg er fucking frustreret, fordi hun har mælket 7 videoer på det her. Hun har fået shoutout af Fie Laursen, hun er altså. Og nu skal I lige høre her, fordi hendes gode veninde, Fie Laursen og sådan noget, hun har kun kommenteret på videoen jo. Hun har også kommet ud med den her video, fordi der også ligesom var en anden, der turde stå frem. Og så har Julia Kobe tænkt, at mig og Fie, vi er faktisk også enige med hinanden i den her sag. Men Julia, nu vil jeg godt forklare noget her. Der er ikke nogen folk, der synes, det du gør lige nu, det er godt. Den første video, du lavede, jo, du kom ud med budskabet, unfollow ham. Men det, du i princippet laver lige nu, det er egentlig bare hate crime. Og det der med, hvis du også har sat den der sag op der, det er endnu værre. Altså, der er ikke nogen folk, der sidder og støtter det, du laver lige nu. Har du set kommentarfeltet på din egen nyeste video? Der er ikke nogen, der støtter det lort, du sidder og laver lige nu. Prøv at se det her video med Fia, der lige forklarer, hvad det er, hun synes om det, alt det her. Jamen, jeg er enig. Jeg synes, hun er gået for langt. Altså,
En ting er, at vi satte fokus på at advare omkring ham, hvilket jeg synes var så fint. Altså, der selvfølgelig skulle der advares for alle de her små børn og så videre. Men i det, han kom frem her og sagde til mig, at han havde forsøgt selvmord, og han havde nogle psykiske lidelser, så ja, kan det godt være, at han er ved at manipulere mig lige nu, som der er mange, der skriver, og det kan godt være, at han lyver, det ved jeg ikke. Men det, jeg ved, det er, at man er nødt til som menneske at have noget medfølelse, man er nødt til lige at stoppe op og sige, måske lyver han, I don't know, men han ligger i en hospitalseng, hvilket er bevist på video og billeder til mig. Så man vælger at fortsætte, det synes jeg er at gå for langt, og jeg synes, at det er forfærdeligt, at man vælger, som jeg tror, at gå efter views frem for et andet menneskes liv, fordi han er ikke i sikkerhed, når folk sviner ham til, som de gør lige nu. Hvilket er derfor, jeg fraråder alle fra for det første at følge ham, hvis han kommer tilbage, men også fra at svine ham til, for det synes jeg ikke er fair. Og meningen med de her advarsler har aldrig nogensinde været, at han skulle svines til. Og det er rigtig, rigtig ked af, at det har udviklet sig til. At jeg kan se Julia, hun ikke er ked af, at det har udviklet sig til. Det gør ondt på mig, og jeg har også tænkt mig at få skrevet til hende. Jeg synes, det er så fint, du laver den her video, Jax. Jeg er med dig. Ma, you go, boy. Og der er jeg helt enig med, hvad Fie siger. Sæt nu bare fokus på, at ham her, han ikke skal have følger på nettet, og han ikke skal kunne have noget magt og få nogle små børn at kunne sidde og tro. Altså, for helvede, Julia, du er gået alt for vidt med det her, og du har kun gjort det for høst views. Fordi vi havde fattet det første gang, unfollower ham her, glem at han findes, at du så begynder at så vise flere af sådan nogle her. Hvis jeg var hende der, den lille pige, der havde set din video, så havde jeg nok trykket blokere på ham der Hamza, fordi jeg vidste godt, at han kunne finde på sådan noget fis der, så jeg bare trykket blokere, så han ikke kunne komme i kontakt med mig. Men en eller anden grund, så er hun stadig på social medie, hun er under 13. Og jeg vil faktisk sige, det er ikke dit ansvar at sidde og beskytte hende. Og det er heller ikke mit ansvar, det er ens forældres ansvar, hun ikke sidder og får døds selvmordstanker ved at sidde på nettet. Godt nok, så har jeg godt nok selv lyst til at begå selvmord nogle gange, når jeg ser noget på nettet. Men altså, det er ikke så slemt, at jeg begynder så at lave små snitsår med en fucking mælkesnit i armen, altså. Samt det sidste, jeg nok gerne vil sige her, det er, at den profil, som den her lille pige har skrevet med, den er højst sandsynligt fake. Fordi nu vil jeg lige trykke ind på videoen her engang. Nu går jeg lige ind på Julia Kobias kanal her, og så ser jeg lige nogle af de screenshots, der er med i videoen. Og så starter det ud med Hamza Yasin.dk skriver her, plus det profilbillede, der er på videoen der, det er ældre, eller det er i hvert fald et andet i forhold til den, han havde på Instagram. Og jeg var selv inde på Instagram for at tjekke hans opslag, hvor den var blevet af og sådan noget. Og der så jeg, at han stadig havde sin Instagram. Den var nok privat, for jeg skulle følge den først. Men der havde han ikke det der profilbillede. Og jeg tror ikke chancen for, at han har skiftet fra det og så tilbage. Det tror jeg ikke, der er en chance for. Men i hvert fald, Hamza skriver her, hej skat, det er Hamza. Oh really, my dudes? Jeg troede, det var... Hvad? Jeg troede, det var Novo Pleco. Nå, jamen, det er godt, du starter samtalen ud. Det er sådan, yes. Jamen altså, jeg kunne ikke se dit navn, jeg vidste slet ikke, hvem du var. Okay, det er Hamza, på det clean. Men skriver jeg jo ikke, hey skat, det er Hamza. Jeg er næsten sikker på, at det godt kunne være en fake profil, fordi hvis du går ind på Hamza Yasin inde på Instagram, så kan du se, at der er nogen, der udnytter den her situation ved ligesom at lave et navn i, eller hans, eller et profil i hans navn, og så få follows via det. Fordi nu går folk selvfølgelig ind på Instagram, og så søger efter en profil for at blokke ham, og der finder de jo så en nyere profil, der ikke er hans. Jeg er næsten sikker på, at det der, den er falsk. Det er jeg næsten sikker på. Jeg kan selvfølgelig ikke være rigtig, jeg kan selvfølgelig ikke bide mig rigtigt. Det kan også være Hamza, han er bare en endnu større idiot, men altså, hvis det her det er skrevet efter, han ligesom også selv har taget den der overdosis og sådan noget, så vil jeg godt nok blive forbavset. Men igen, Jacobi her, i stedet for, at barnets forældre, de anmelder det her lort til politiet, og altså, han skriver legit i samtalen, du skal dø. Det kunne forældrene melde til politiet, og så kan han blive sigtet for, jeg mener, han kan blive sigtet for et eller andet med at tro til døden. Det kan han i hvert fald blive sigtet for, i hvert fald. Du kan tro med at slå folk ihjel, hvilket han i et eller andet i princippet gør. Det kan de gøre, men nej, hun skal starte med, og så lege superhelt, og så vise det her lille barn frem, der har haft nogle heldige oplevelser med ham her. Det er det, hun prøver på. Og Julia, jeg vil godt slutte den her video af med at sige, fuck dig. Det du laver lige nu, det er ikke et opråb med at sige, unfollow ham her, lad være med at have noget med ham at gøre. Det er, at du høster views på psykiske sygdomme, som folk har. Det er ikke engang din egen psykiske sygdom, du sidder op. Det er på en anden persons psykisk sygdom og fejlkromosom sammensætning. Altså, du sidder og laver sjov med lige nu. Det er mig, der sidder og laver sjov med det. Fuck, du sidder og tjener penge, laver visninger for subs på det her. Hold kæft, hvor er det klamt. Jeg sidder måske og laver subs på og sidder og sviner folk til og sådan noget. Men altså, i det mindste går det ikke ud over folk så groft, at de begynder at begå selvmord. Hvis det nu skulle det, så vil jeg ikke sådan sige, hey, lad mig lige få 5 videoer mere på det her, hvor jeg ligesom stiller nogle samtaler op, som der måske slet ikke er legitime. Altså, kom lige ind i kampen, Julia, for helvede, det er fucking ulækkert, det du er i gang med. Der er ikke nogen, der fucking... Du, i starten havde du faktisk nogle veninder, der faktisk godt kunne lide det, du lavede.
Men folk, de kan ikke lide dig mere. Det er fucking ulækkert, det du har gang i. Tænk dig om.